Det er sådan, at nu får jeg besøg af Dolly Thomsen, og hun har netop lavet en kortfilm, som altså er i de danske biografer, kære venner, som I skal gå ind og se. Men jeg synes lige, at vi skal snakke om filmen, og Dolly, værsgo. Dolly, jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre lidt om din kortfilm. Fordi det er jo sådan, at den kortfilm, der er udgivet, den handler jo om unge. Jeg kunne godt tænke mig at vide, sådan i små træk, hvad handler filmen om? Altså i de sidste halvandet år, der har jeg været i gang med at filme rundt omkring på forskellige kvarterer. Sådan unges holdninger, hvad laver unge? Vi følger de unge i deres hverdag, hvordan de klarer deres hverdag, og hvordan det er for unge i dag at vokse op i det danske samfund. Det har været meget sjovt. Det har vi lavet 6 programmer af, som bliver sendt på TV2 her i løbet af vinteren. Og så har vi så også lavet en film om det, som hedder De vendte aldrig tilbage. Fuck, hvor er det koldt, mand. Skal vi gå over til Flemming? Ja. Okay. Cool. Lad os skrive, mand. Skyd nu væk. Fuck nu af, mand. Ikke igen, mand. Jeg gider ikke. Skyd nu væk, mand. Fuck, man. Fuck, man. Fuck, man. Fuck, man. Fuck. Fuck nu af med det, man. Fuck. Fuck, man. Kom on. Fuck. Dolly, jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvordan fik du inspiration til filmen De vendte aldrig tilbage? Altså, nu startede det sådan set bare med, at jeg lånte et kamera fra filmskolen, og så optog jeg min lillebror i den uge, han var på koloni på Sejerø. Og så derefter, da jeg havde redigeret det sammen til sådan jeg tror det var omkring 2,5-3 timer, så sagde folk, at det var faktisk spændende at bare følge en person, hvad de unge laver i dag. Så det fik mig så til at tænke og bygge videre. Så satte jeg mig sammen med Jakob Hartmann, og der skrev vi cirka et år et manuskript, hvor vi så bagefter fandt ud af, at vi hellere ville lave det her program. Men det fik vi så ikke brugt, fordi at vi så besluttede os for at bruge den anden idé i stedet for. Så jeg har et manuskript, der ligger og venter derhjemme i hvert fald. Spændende film. Det handler om blodsugende dræberrobotter for fremtiden. Og jeg har lige fået et legat fra filmskolen også, og de siger go, og så må jeg sige, så må vi se, hvor det bringer hen. Nu skal jeg bare skaffe et kamerahold først. Men ja, det går fremad, og nu håber vi på, at de vendte aldrig tilbage, at den sælger godt, og jeg kan få lov til at købe den villa ude i Albertslund. Og det er så for overskuddet, formoder jeg. Det er sådan, at Dollys film, den har altså premiere i alle nordiske filmbiografer den 12. december, undtagen i nordisk filmbiografen på Nykøbing Falster. Overskuddet for filmen, det går ubeskåret til Dollys villa i Albertslund, og det er helt klart en film, der er værd at gå ind og se. Filmen varer 3,5 time, og den er altså om de meget vilde unge mennesker i Albertslund Kommune.